det er et vinglas, jeg har brugt her. Der har jeg dyppet bunden og dyppet toppen. Vi skal have noget vinplet, vi skal have noget cremekopplet, og vi skal have noget sorbet flødeis, der ligesom er dryppet ud. Og så skal vi have en omrids af et vinglas, der ligesom har stået med noget kølig væske, der sådan ligesom også er flyttet ned i. Så ligesom giver omridset af et vinglas. Det her, det er sovsepletterne med sovseøse. Det passer vildt godt at bruge et håndværk til at formidle udstillingen, da det også er repræsentationen af det her håndværk, der er tilbage fra 1700-tallet, altså, som stadig står og stadig bruges. Og, altså, der er jo ligesom hver tallerken er unik i sit omrids, fordi at det er nogen, der har siddet og håndlavet det. Så er hvert tryk, som jeg har lavet på duen, også unik. Der er ikke et tryk, jeg ikke har været ind over med mine hænder og forme på en eller anden måde. Også hvis det er gået legalt, så har jeg også måttet ind og sidde og rette til med en lille pensel simpelthen. Det er så, altså det er den, der nok var mest rødvinslignende i farven. Og så har jeg ligesom skrevet ned, at jeg har brugt et vinglas, hvor jeg først har placeret det på duen, og så har jeg dryppet med en pipette. Jeg synes, det er mega skægt. Og det er sådan, det ene eksperiment tager ligesom det næste, som man får ligesom prøvet mere af, end hvad man overhovedet havde troet, man skulle. Jeg synes, jeg vil lade dem ligge, som de ligger nu. Så kan jeg jo bare skrive på den her cremekop. Og så må jeg lige, ja, hvis I kan skaffe de eksakte mål, det er enormt sjovt. Det er virkelig, det er også virkelig svært. Det er virkelig svært at efterligne virkeligheden. Det bliver meget hurtigt karikeret, hvis det bare får for lidt eller for meget af et eller andet. Så det er virkelig nogle ekstreme eksperimenter egentlig. Selvom at det også er helt ned på sådan en dråbeniveau, vi kontrollerer det. Fed is, ikke? Ja. Ja, det skal bare trække ned. Normalt så arbejder vi meget med print sådan, og skulle skabe mønsterformer osv. Men i den her opgave, der handler det jo om at både få noget helt skarpt, og så få skabt noget levende. Og det er vildt spændende og vildt svært.